Jeg skal lave fillers på Hanne i dag, fordi hun har nogle små fine linjer hernede ved den sure mund, som man kalder den. For en uge siden fik Hanne lagt i den anden side, hvor vi lagde en herover. Den har lagt sig rigtig fint. Det produkt, jeg vil bruge, det er en Restylane, som er en hyaluronsyre. Det er en sukkeropløsning, som vi allerede har i kroppen, så den er naturlig og vil stille og roligt blive nedbrudt igen. Restylanen holder lidt forskelligt alt efter, om det er en almindelig Restylane, man bruger, eller for eksempel en volume. Og det kommer også lidt an på, hvilket område den bliver lagt i. Sådan en som Hanne, hun får lagt her, holder cirka et halvt år til 9 måneder. Hanne, hun ligger med bedøvelse på, og det har hun gjort cirka et kvarter nu. Så nu vil jeg stille og roligt begynde at tage bedøvelsen af. Og der er jeg simpelthen forberedt nogle sådan mesher herovre, så vi kan rengøre området, så jeg er sikker på, at det er helt rent. Kan man sådan se, at der ligger nogle små linjer her, hvis man trykker sådan. Og det er dem, Hanne hun gerne vil have væk, dem der ligger hernede af. Og de er nemlig glattet rigtig godt ud. I den anden side, som sagt, lavede vi det for cirka en uge siden. Det jeg bruger, det er en Restylane, og jeg forventer, at jeg cirka skal bruge 0,5 ml til at glatte de her fine linjer ud. Og jeg starter stille og roligt. Og jeg går ind nu. Og så sprøjter jeg stille og roligt produkt ind. Natasja, imens du arbejder, kan du så fortælle om, hvad forskellen på Botox og på fillers er? Ja, det kan jeg sagtens. Fillers, som jeg bruger nu her, det bruges meget til at glatte sådan nogle linjer ud, der er i huden, som ikke er kommet, hvis man kan sige det sådan, som ikke er på grund af mimikken. Det bruges for eksempel også til at lave læbeforstørrelse. Det bruges til for eksempel at løfte kindben. Hvis man har en meget tung linje her i glabellaen, kan man også lægge det ind. Så man kan lægge det ind alle steder, bruge en fillers, der hvor der er nogle rynker eller linjer, eller når man ønsker at forstørre noget. For eksempel også hvis folk vil have løftet kindben, så er det også en fillers, man lægger ind. Lige de første par dage, så kan produktet godt ligge en lille smule tungt. Det tager lige et par dage, inden det har lagt sig helt og fylder huden helt. Man kan blive en lille smule rød af det, og der er en lille risiko for, at man kan få et lille blåt mærke. Hvad med Botox? Og Botox, den bruges til mimikrynker. Hvis det er rynker, man får af, at man bruger eller laver en bestemt mimik. For eksempel, hvis folk trækker meget sammen i det her område, og så laver linjer, så kan den for eksempel lægges ind i glabellaen. Til panderynker bruges den rigtig meget, fordi det også er rynker, der kommer grundet mimikken. Den bruges rigtig meget ved øjne, for eksempel. Den kan bruges også ved at lægges ind ved kæben, til at lave det, der hedder V-shape, hvor man simpelthen løfter lidt op her, hvor man lægger ind lige ved kæbemusklen. Det kan bruges mange steder ved mimikken, kan for eksempel også bruges omkring munden og ved læberne. Der skal man dog være en lille smule varsom, da det ændrer en lille smule på ens mimik. Se, nu kan man se, nu er de her linjer rettet fint ud med 0,5 ml. Man kan se den herovre. Så er jeg lige af. Så kan man se, de ligger lige i det her område. Nu tager det lige et par dage, inden produktet har lagt sig helt, hvor Hanne, hun kan godt lige være en lille smule rød nu her i dag. Men det bliver ikke værre, end det er nu her. Det vil stille og roligt aftage. Okay. Sådan der. Så, er du klar? Tak. Tusind tak for det, Natasja. Det var så let.